Vi kan byde velkommen inden for her i et mødelokale på øh, øh, Brøndby Skole, hvor øh, jeg i dag har sat øh, Tina Mille i øh, stævne. Tina Mille, vi kan jo godt sådan, øh, starte lidt med bare lige for lytternes skyld og, og høre, hvem du er. Ja, jamen, jeg hedder Tina Mille, og jeg er ansat som inklusionskoordinator og EKT vejleder her på Brøndby Skole. Vi skal jo i dag have en, øh, en snak-debat, øh, nogle synspunkter omkring det emne, som hedder øh, leg og læring. Hvorfor er det, det opfanger din interesse? Jamen, det gør det, fordi at øh, jeg synes, at leg og læring er sådan to størrelser, der hænger uløseligt sammen. Men tit så taler man om, at skolen sådan er stedet for læring. Selvfølgelig er det også stedet for leg, måske i de små klasser. Men i min optik, så synes jeg, der er sådan en meget uhensigtsmæssig øh, dikotomi imellem leg og læring, hvor at, at leg er det useriøse, og at læring er det seriøse. Og det er man nødt til at gøre lidt op med, fordi de hænger uløseligt sammen. Altså, nu er jeg almindelig skolelærer i, i folkeskolen, og tænker tit det der med, med, med leg og læring. Altså, vi har jo sådan nogle overbevisninger om, omkring, hvordan, hvad er undervisning? hvad vil det sige at lære? Og der, der, tænker jeg nogle gange på, som du også siger, hvis det bliver for meget leg, så er det ligesom om, så kan der ikke opstå læring også. Men, men der tænker der har du også et andet synspunkt på, men der kan sagtens være masser af læring i leg. Eller hvordan kan der være det? Ja, og jeg tænker jo allerede, at du i tale sætter det, som du gør, som to forskellige størrelser. Altså man kan sige, at leg, det er jo sådan øh, børns primære udviklingsmotor børn udvikler sig gennem lejen og får erfaringer med verden igennem lejen. Og det ses tydeligt hos små børn, men det er faktisk stadig eksisterende hos voksne. Altså det her med, at man eksperimenterer med noget, at man leger med noget, og det er jo i virkeligheden også det, undervisning bør være. Men undervisning er jo Altså Jeg tænker i hvert fald nogle gange, når jeg går ind i mine klasser, det, det, jeg prøver på at få leg læring ind, men jeg kan da også godt have sådan en følelse, fordi jeg er jo ligesom også trænet til den, at det er noget med, med, med opgaver papirer, vi sidder stille, og så håber vi på, at der opstår øh, læring. Det, det, det er jo en form for tillad, øh, tillært adfærd, Jamen faktisk, da vi, fra vi selv var små og gik i skole. Jo. Hvorfor, hvorfor tror du ikke, der er blevet øh, rykket mere på det parametre, sådan gennem årene? Jamen, jeg tror, at hvis man kigger på den måde, børn har gået i skole på de sidste 100 år, så sidder man ved et bord, man sidder ved bordet, og læreren sidder op ved kateter. Og i virkeligheden, så er det jo lidt sådan en tankpasser-tænkning, hvor at læreren vander børnene oven i hovedet øh, med en masse viden, som børnene så på forunderlig vis får tilegnet sig. Men, men der er jo også, hvad kan man sige, nyere tid-tænkning på, jamen, læring er også andre ting, end det her med at sidde og kigge op på en lærer og blive vandet lidt i hovedet i sådan en tankpasser perspektiv, Men at man også skal ud og gøre noget for at lære. Man kan sige, at lejen den lever jo i virkeligheden sådan en, en svær og presset tilværelse, i den måde sådan hele samfundet er bygget op på. Men, men lej, det siger faktisk noget helt grundlæggende om det her med at være menneske. Øhm, Danmarks eneste professor i leg, Helle-Marie Skorbjerg, øh, siger, at, at leg er sådan en eksisten, eksistentielt behov på samme måde som mad og søvn og kærlighed. Altså, hvis vi får for lidt af det, så påvirkes vores udvikling. Og derfor er leg sådan et rigtig vigtigt element også i skoleregi. Øhm, Lege skal sådan i, hvad kan man sige, et skoleperspektiv, øh, helst føre til noget bestemt, vi voksne har defineret, fordi ellers så er det lidt for useriøst. Øhm, øh, og børn i bestemte aldersgrupper, de skal også helst lege bestemte lege med bestemte typer af formål. Og på den måde bliver det jo meget kontrolleret, kan man sige. Jamen, altså er, det ikke, er det ikke primært der, det, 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 kan gå lidt galt? Når du, når, fordi det, jeg tænker da også det der med bestemte formål, bestemte lege, det bliver meget kasser, kasser, kasser. Og hvis eleverne de lever op til kasse 3, når de går i 7. Så, så er opgaven ligesom fyldest. Altså man kan vel godt sådan i forbindelse med, at jeg tænker, når, når jeg har tysk, det er jo det, jeg har mest af, det at gå ud og så løbe et løb i skolegården, nu skal de hente nogle ord, så har jeg selvfølgelig også tænkt nogle, nogle mål ind i det med at få et større ordforråd. De skal, øh, de skal tilegne sig, de skal huske nogle ord, der skal noget bevægelse ind. Men jeg kan også godt sidde som, jeg kan også godt nogle gange sidde som lærer sådan, og så tænke, ah, det, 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 bliver lige lidt for hyggeligt, det bliver lige lidt for sjovt. Er der nu nok læring i det? Altså, jeg ved ikke, om, om, om man sådan kan sige... Øh, at der kunne være andre, der også tænker sådan, øh, Hvis det er for hyggeligt, så, så er der ikke læring. Altså det, det, det ved jeg ikke, om man kan sige. Mm, jeg kan godt forstå, hvad du mener, men jeg tænker, at det er da netop folkeskolens opgave at gøre læring sjovt og hyggeligt. Og, og man kan også sige det her med: Så er du ude i gården, i løber efter nogle forskellige ord, så børnene er også aktive, mens de gør det. Det gør det både sjovt, men det gør faktisk også, at der er noget bevægelse i det her læringsmoment. Og jeg tror, man kan sige, at sådan, øh, overordnet set, at man gennem lejen øh, kan skabe nogle andre rum. Altså nogle rum for noget andet. Et anderledes læringsrum for eksempel. Hvad tænker du der? Et, et anderledes læringsrum? Jamen, jeg tænker, det er rigtig vigtigt, at vi får skabt læringsrum, som er sjove som er, nu brugte du selv ordet hyggeligt, ikke? at det kan blive lidt for hyggeligt, Jamen, og, og hvad så? Må det ikke være mega hyggeligt at gå i skole? Så hvis man kan få skabt det her læringsrum, hvor man trækker på en masse elementer fra lejen, så tænker jeg at man, man har vundet. Altså, så er man da ret langt i forhold til at skabe god undervisning, hvor at eleverne er deltagende og hvor de er sådan i helt fysisk forstand aktive, mens de lærer. Og det ved man jo også fra forskningen, at, at det er noget, der er rigtig godt for børn. Altså, man siger jo også, at, at jamen, vi kan fortælle dem nok så mange ting. Altså den der, um, hvad skal vi sige, når de sidder de, de skal lære noget, og så skal de ligesom kunne det her, sådan den der, og så tester vi det af. Altså, det bliver meget sådan testbaseret. Det bliver meget sådan robotagtigt. Og hvis mm. jeg lige kan sige, de der ting, jeg lægger kryds det rigtigt af, så er vi ligesom nået vores mål. I stedet for at lade, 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 hvad skal vi sige, fantasien udfolde sig, og, og hvad lærte du af det her? Jamen, det lærte Katrine, og Emma lærte noget andet, men vi lærte et eller andet. Altså, i virkeligheden er det jo noget, også, når de kommer ud og får fingre i tingene selv, det sagde du jo også, så opstår der noget læring, altså, så det... Så det er ikke kun mig, der står og snakker og, og forklarer og fortæller. I skal selv ud af fingrene i tingene. Ja, man kan sige, altså så det her med, lad os tage udgangspunkt i din tyskundervisning, hvor de er ude og finde nogle ord, for eksempel på tysk. Så tror jeg, at man kan sige, hvad har man lært, hvis man har lært 10 nye tyske, 10 nye tyske gloser, så har de da også lært noget rigtig vigtigt i den time. Det kunne også være, at nogen havde lært det, hvis de bare havde siddet inde på deres numser og kigget op på tavlen, og du havde skrevet ordene 10 ord på tysk og 10 ord på dansk, men de har været ude og være aktive, de har selv skulle finde noget. Øhm, og, og det tænker jeg er super motiverende for individet også. Øhm, og jeg tænker, Lene Tangården har sådan et begreb, der hedder læringsglemsel. Og læringsglemsel det er sådan et udtryk for, at mennesket også lærer, når de ikke er klar over, at de lærer. Og her vil jeg gerne vende lidt tilbage til det der med, at du sagde, at det bliver lidt for hyggeligt. Jamen er det ikke netop, når man hygger sig, at man glemmer, man lærer? Og der, hvor der virkelig kan opstå noget, der er rigtig fint, og noget, der i virkeligheden også er unikt for folkeskolen. Vi snakker jo meget om, at undervisningen skal være kreativ, og man skal have mere bevægelse ind og sådan noget. Og alligevel tror jeg, at der er mange steder, hvor undervisningen foregår som det scenarie, vi snakkede om først, altså hvor eleverne sidder i et lokal og kigger op på, at læreren fortæller om et landet, som eleverne så gerne efter endt undervisning skulle have tilegnet sig. Jeg går godt lidt det der udtryk, læringens glemsel. Læringsglemsel. Eller, Læ... <tøk> også mere, hvad, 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 der sådan kan ligge, ligge det, øh, når de går ud og lærer noget. Ube... Men det gør det jo i de, hvad skal vi sige, sociale arenaer, som er udenfor til at sig sociale kompetencer. Vil eksempelvis bare have filmaften, gå i biografen. Det skal ikke måles på noget specielt. Det er sådan en læring, altså sådan en læring gennem livet, det der med, at det, ikke bliver, det, det skal ikke måles. At, jeg tænker, at det er måske er det, der er gået galt. Forstå mig ret gået galt her i, i vores folkeskole. For der skal vi jo, der skal det jo måles på en eller anden måde. Har jeg lært noget her. Altså, men, det, der, men, man kan godt på andre måder. sige jeg er også selv. Og sådan jeg lærer det et eller andet sted, selv, eller har lært det der med, at Men hvis vi har det her, så skal vi det huske at måle det af på en eller anden måde. I stedet for måske bare at lade det være. Jeg tror heller ikke man bare helt kan slippe det fri, fordi selvfølgelig er man jo nødt til at måle på på en eller anden måde. Så, så hvad skal man kunne, når man går ud af folkeskolen? Men jeg tænker bare på alt det her med, at undervisningen godt må være sjovt, at det godt må være noget andet end at man sidder og kigger. Altså. Øh nu, nu, nu sagde du selv, at du synes, læringsglemsel var et interessant begreb, men sådan en, øh, en anden tænker, som for eksempel Siksendt Mihaly, han har et begreb, der hedder flow. Det har du sikkert hørt om, at man kan være i flow. Øhm, og man kan sige, at flow er også kendetegnet ved selvforglemmelse og opslugthed i et fællesskab, uanset om du er i gang med at tilegne dig sociale kompetencer eller tyske gloser ude i skolegården. Og og, jeg tror i virkeligheden, at, at, hvis man virkelig dyrkede det her med at hvad kan man sige, ophæve den dikotomi, der er imellem leg og læring, så vil man også have mange flere elever, der i virkeligheden trives, fordi jeg tror da det her med, at det var virkelig sjovt at gå i skole, det gør jo også, at man glemmer, at man er i gang med at lære noget, at man bliver opslugt af et fællesskab, eller opslugt af et, det kunne være et emne i historie for eksempel, Øhm, at det gør, at det festner sig anderledes hos børn. Altså man kan jo bare selv, hvis man sådan tænker tilbage på sin egen skoletid, hvad er det så, man kan huske? Er det den der kedelige undervisning, hvor man sad og fik hældt noget i hovedet, eller var det derude, hvor, altså, eller var det der, hvor du var ude og gøre noget? Eller? Hyttetur. <laughs> Jamen det er der også en læring i. Det er der da mega meget der, læring altså, der i. Det er også en eller anden social, social læring i det. Vi var på hyttetur, vi var på Bornholm, vi var på ja, Sønderborg, hvor vi ellers har været henne. Der er der mega læring i det? Men hvis man, den der, det der, jeg går lige det der flow der, hvis man skal sætte elever i flow, så vil jeg i hvert fald, nogle af mine første refleksioner vil jo være omkring, godt, jeg skal sætte mine elever i flow, men det er ikke altid, jeg er klar over, hvordan øh, jeg gør det, fordi det er jo forskelligt, hvornår de er i flow. Mm. Altså, nogen er det jo faktisk, når, som der var en elev, der sagde her den anden dag, kan du ikke holde det der oplæg med powerpoint, hvor du giver os noget teori? Det kan jeg godt lide. Og der virker det som om, det er fordi, hun koncentrerer sig bedre, når jeg som styrer på den måde og fortæller, hvad de skal. Så der vil være nogen, når det sidder ved en computer, skriver ned, søger, så er de i flow. Andre er i flow, når de er ude og tur. Men den forenighed der kan jo godt, hvad skal vi sige, give nogle udfordringer. Og det er jo der, man som lærer skal være rigtig god til at veksle med sin undervisning. Der skal både være undervisning for dem, som lærer mest, når de er ude og røre og gøre, hvis man kan sige det på den måde. Der skal også være undervisning for dem, der rigtig godt kan lide at sidde og lytte og få noget teori eller nogle informationer. Jeg, jeg hører selv til, til den sidste kategori. Jeg kan rigtig godt lide at sidde og lytte, og det er en rigtig god måde for mig at tilegne mig viden på. Men jeg synes også, at jeg med tiden har oplevet, at jo mere man dyrker det her med at lære i andre kontekster eller lære igennem leg, jeg har for eksempel på min seneste uddannelse arbejdet rigtig meget med det, der hedder Lego Serious Play. Altså allerede i det koncept kan man også høre seriøs leg. Så der er seriøs leg, og der er useriøs leg. Men Lego Serious Play er jo, hvad kan man sige, et redskab, man kan bruge. For eksempel til at udvikle undervisning. Det er noget, man også kan bruge, når man udvikler teams. Vi har for eksempel i AKT-teamet her på skolen arbejdet med det. Øhm, hvor at man ligesom arbejder med læringen på nogle andre måder og, og lige så snart man får dyrket det Så synes jeg også at man kan se at det giver noget andet Det er noget andet man lærer Når man ligesom lærer Uden at det bare er en masse teori Eller læs denne her artikel Det er sådan vi arbejder i AKT Men når man sammen går lidt på opdagelse I det her med hvad er det egentlig vi gør Og hvorfor vi gør det Og hvordan ser det ud Og hvordan ser det ud for dig Men, men, kan det også være uden, Tænk, tror du også, det kan være uden, der behøver ikke altid være et eller andet helt særligt formål eller mål? Altså, i forhold til, man kunne jo godt sige, mange gange gør jeg i hvert fald det, når vi, jeg har lige haft tysk i 7. klasse, og har beskrevet meget tydeligt for dem, når I læser, det er sådan en tekst, vi skulle læse i dag, vi læser ikke altid tekster, fordi jeg prøver også på at få, få andet ind, fordi der er mange gange, så husker man den der tysk undervisning fra tekster, Altså, der er nogen, der siger, at i engelsk lærer vi at tale, og i tysk lærer vi grammatik. Den vil jeg gerne prøve at gå lidt væk fra. Så, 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 der, er plads til, der er plads til mere leg. Det kunne være den der ude i skolegården, men der er også plads til... Jeg plejer faktisk at sige til mine elever, lave nu så mange fejl som overhovedet muligt, så vi kan rette til. Fordi hvis I kan det hele, så er der ingen grund til, at I sidder her. Og det, det er så gennem blandt andet den der leg der. Men behøver der altid være et specifikt formål? Kan det være leg og læring, og så opstår der den læring, som den nu gør? Ja, så man kan sige, det du spørger om er, finder læring altid sted, når der er opsat mål? Det var en, en nemmere måde at formulere på, ja. <laughs> ja, så man kan sige, nej, læring kan faktisk, kan faktisk altså der kan faktisk godt ske noget, øhm, som vi ikke kunne have regnet ud på forhånd. Øhm, det er faktisk, der hvor vi netop ikke har regnet ting ud, at det nye sker, at nye tanker opstår, at nye idéer kommer frem. I sådan et instrument, øh, instrumentalistisk læringsbegreb, der bliver læring meget hurtigt det, som vi også talte om før, man kan måle. Men læring er også bare meget andet end det. Altså for eksempel de fire regnearter. Det er jo sådan, det kan man måle på. Kan, kan børnene det, så kan man give dem en test, og så kan man finde ud af, hvor meget har de tilegnet sig. Men vi, man kan sige, det børn jo også gerne skal lære i skolen, det er jo ikke kun at reproducere. De skal også blive klogere på noget. Blive klogere på at gøre tingene på nogle anderledes måder. Og det synes jeg da også, man, man kan se, når jeg taler med vores matematiklærer her og sådan noget, at matematik er jo også meget andet heldigvis end de fire regnearter. Øhm, at, at der er forskellige måder, man kan gøre tingene på. Jeg synes, jeg hører vores matematikvejleder snakke meget om, at at børnene selv skal beskrive, hvordan de er kommet frem til et resultat, for eksempel. For det kan man faktisk gøre på mange måder. Ja, det synes jeg lyder interessant. Spørgsmålet er, om man kan det i historie og tysk. Selvfølgelig kan man det i historie og tysk. Øhm Ja, det kan man godt sige. Jeg plejer, jeg plejer tit at sige altså hvis de kommer frem til, at det skal hedde. Øh, klassisk eksempel, der auto. Hvor, jeg spørger tit, hvor har du fundet ud af det hende? For at finde ud af deres, deres, vej. Nogle er ordbog, andre er, at det har jeg husket. Så vejen til det kan selvfølgelig, kan selvfølgelig være forskellig, ja. Men der er også flere, der er flere, der er flere, der er flere af dem der, hvor jeg, sådan, hvor jeg tænker igen, kan man, kan man eksempelvis opsætte en tekst, og man kan også sige, at vi klipper, vi klipper, en tekst i stykker, og sætter den sammen. I skal, sætte, en, I skal sætte den her sammen, så det giver mening. Så bliver jeg allerede der tænke, hvor, hvor, er det, der behøver ikke være noget specifikt formål andet, end at kunne sætte den sammen. Men igen, leg og læring. Er det godt nok? Jeg tror, der er mange af os lærere, der også sidder med, det vi gør, er det godt nok? Um, og det er der, hvor jeg tænker, hvis det bliver lidt... Hvis det, lige, hvis det bliver lidt for hyggeligt for at tage det der udtryk der, er det så godt nok? Men jeg tænker, hvis man oplever undervisning, hvor man har nysgerrige elever, hvor man har elever, der gerne vil, hvor man interagerer, hvor man som lærer virkelig kan mærke eleverne. Kender du ikke den der undervisning, hvor man sådan står og underviser i et eller andet, og man kan bare mærke, at man har eleverne? Altså, det er jo i virkeligheden det, er der er den fedeste fornemmelse som lærer, det er, at nu har vi æd og med gang i noget her, hvor jeg kan mærke, at jeg har dem alle sammen. Så er der pludselig en elev, der rækker hånden op og spørger lidt ud, ud af en tangent. Tør du som lærer så at gå med? Gå med på, hvad det er for en tangent. <laughs> Nej, men jeg har dem også, fordi jeg har, jeg har da også de der tidspunkter, jeg tror, vi alle sammen vi er dage, hvor vi tænker, er det virkelig det her, jeg skal? Der er meget få af dem. Det sker sjældent. Men der er heldigvis flere, hvor man går hjem, eller hvor jeg går hjem, og så har jeg tænkt, jeg har eleverne med. Øhm, det her, det er en ud af mange, mange tusind grunde til, at jeg er her, og laver det, som jeg laver. Når du kan mærke det der, og der kommer vi jo tilbage til det, du snakker om. Flow. Men det er, når det typisk, jamen det er jo typisk. Det kunne være sådan noget, hvis der er oplæg om et eller andet. Øh, Teoretisk oplæg, og man kan mærke, at eleverne er med. Men så er vi jo lidt tilbage igen til den der med, at de sidder, jeg fortæller. Og det er den, som jeg prøver på at, at, at udfordre, også fordi kan man ikke sige, altså det går lidt i modstand i forhold til, at der er jo altså en eksamen i 9. klasse. Den behøver vi selvfølgelig ikke, at kun, at, at det handler om det, når vi skal i altså 6. klasse. Men når vi kommer i de store klasser, så har jeg altså. Jeg har i hvert fald meget fokus på på det her eksamen. Og så kan jeg godt blive lidt i tvivl om, hvor meget, hvor meget leg af læring er der så plads til. Kan der være noget om det? Mm, jeg ved ikke, om man kan sige, at der kan være noget om det. Selvfølgelig skal man som lærer holde sig for øje, at der er den her eksamen, hvor man bliver målt øh, på, kan du de fire regner, der kan du den tyske grammatik, men hvordan du har lært den tyske grammatik er jo i virkeligheden det, vi i dag taler om. Har man siddet og kigget op på tavlen, du har oversat fra dansk til tysk 10 gloser og sagt, dem har i resten af timen til at lære? Eller har de været ude og hente nogle gloser, som de sammen konstruerer en tekst af bagefter? Der tror jeg da bare på, at der er rigtig mange børn, der vil ønske, at de havde været ude og samle. Og jeg tror også, man kan meget, altså jeg tror meget bedre, man kan huske, så nu har jeg været ude og hente et blad, eller nu har jeg været ude og hente fire sten, eller jeg fandt en mælkekarton, eller og at man får oversat de ord, er der lige så, en lige så god metode til at lære de tyske gloser, som at sidde på sin numse i et varmt klasselokal og slå dem op i en ordbog. Og det er jo et eller andet sted, det vi taler om, hvor meget kan man slippe dem fri, hvor sjovt må det være, hvor hyggeligt må det være. Og der tænker jeg bare, at hvis du har læringen for øje, altså outputtet, hvad er det? skal de kunne 10 gloser, øh, nye gloser, når vi er færdige med denne her tysk undervisning. så tænker jeg da alt andet lige, at du vil ramme flere børn med at have været ude og samle ord, end at have siddet og slået op i en ordbog. Og man kan sige, at de der helt altså børn, der godt kan lide at sidde og lytte, jamen de kan jo komme tilbage og konstruere en sammenhængende tekst med de 10 gloser, de har fundet. Og på den måde får du jo til gode set både de børn, der gerne vil ud og røre og gøre, men også de børn, der gerne vil sidde og lave teksten bagefter. Ikke? Men spørgsmålet er jo så, inden man går ud og henter de her 10 gloser, lad os nu sige, det er målet for undervisningen, og det skal være i, ja, det skal være i det der perspektiv. spørgsmålet er så i virkeligheden om, om jeg skal sige det er det her der er målet, så jeg vil jeg tilbage igen med det der med formål og mål ikke? eller i stedet for at sige, I skal ud og lære nogle gloser og så se hvad der kommer ud af det slip den lidt mere den der den der med formål og, og mål hele tiden og have et, hvad skal vi sige, måske mere overordnet perspektiv, det handler om gloser i dag og det er sådan her I skal gøre og så se hvad der kommer ud af det men du som lærer behøver jo ikke at slippe dit formål med undervisningen bare fordi du slipper lejen fri. Du kan jo stadigvæk godt vide hvor er det jeg gerne vil have eleverne hen. Hvad er det de skal have ud af det her? Men samtidig slip slip dem fri i lejen, så de netop glemmer hvor vi er faktisk i gang med at lære tyske gloser. For det er jo det de er, når de er ude og samle ting ind eller hente ord eller hvad vi kan kalde. Ja, jamen, kalde det det det, det, er det der planen. Så planen er, at de skal ud, sådan, eller det er det, vi gør nogle gange, så skal de ud og hente det her, og så videre. Men jeg er da også, jeg er da også stadigvæk der, hvor, jeg er også stadigvæk der hvor, den der er lidt tilbage, men, men, men der er altså også noget, der hedder, at vi skal, vi skal... Ved du i øvrigt, hvor den tanke kommer fra? Hvorfor den er så konstrueret, den der med, de skal sidde, og så står der en lærer og snakker. Det er sådan helt gennemsyret. Jeg tænker... Hvorfor vi bliver ved med at, og Ikke at gøre det hele tiden, men vi gør det jo stadigvæk meget. Ja, jeg tror helt sikkert, at der er nogle strukturer i skolen. Altså, hvis vi kigger på vores egen skole, selvfølgelig har vi faglokaler, men vi har også øh, klasselokaler. Og det her med, at det er i klasselokalet, man sidder og lærer, så har vi jo selvfølgelig også været... Så er der udeundervisning, og man er på ture, og øh, PLC tilbyder også noget. Men altså, man kan jo snakke lidt om sådan en som John Dewey for eksempel, han argumenterer jo rigtig meget for det her med, at du, du lærer, når du er ude og gøre. Altså, det kan jo være sådan noget læringslaboratorie. Øh, der, der findes jo mange forskellige, hvad kan man sige, tilgange, der netop udfordrer den der lidt med at sidde i klasserummet, men jeg tænker også, at man har holdt fast af nogle traditioner og noget strukturer og, og også mål. Altså, at, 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 at man skal... Så man skal nå det her, inden man skal til eksamen. Børnene skal have tilegnet sig de, de og de færdigheder. Jamen altså, hvor kontrollerer du det bedst? En, der er ude og rende rundt ude bag ved skolen for at finde nogle tyske ord, eller inde i et klasselokale. Men jeg synes, det handler også om, at man som lærer tør at tænke lidt ud af boksen. Og det er der jo heldigvis rigtig mange, der gør. At man netop, ligesom du, stiller spørgsmålstegn ved det her med, jamen behøver læring at foregå i et lokale, eller kan vi gøre det på nogle andre måder? Tysk, nu sagde du selv, det er det sted, hvor man lærer grammatik. Var det sådan? Øhm. Ja, der er, nogen, der, har, der er nogen, der siger, at, at I engelsk lærer ved at tale, og I hmm. tysk lærer ved grammatik. Jeg ved ja. godt, det veksler fra sted til sted, men, men, men det er faktisk en, en del af, af deres oplevelse en gang imellem. Ja. Det er selvfølgelig mit ansvar, så, så for at, at prøve at gøre noget andet. At de, at de også lærer at tale. Og that, jeg tænker jo, altså, vi kan sige nok så meget om telefoner, de er her. Hvad nu, hvis vi kan bruge dem til lej og læring? Hvad nu, hvis man kan lave TikTok? Hvad, hvad tænker du om? Altså, tror du det... Er, fordi det er jo i høj grad også øh, lej. Øh, men skal man passe på med det, tror du? Tror du, man skal passe på med, at, at vi ikke drager for meget af det der ind i, i skolen og skilte lidt med ad, som der er noget, der hedder skolefritid? Så vi er vi jo faktisk tilbage til det, vi snakker om. med. med øh, ej, det skal være sådan en bestemt måde. Kan man inddrage sådan nogle ting? TikTok eksempelvis. Det synes jeg godt, man kan. Det synes jeg nemt, man kan, og det er noget, børnene kan relatere sig til, at du vil helt sikkert fange nogen, der måske ikke er super skolemindede på, at i dag skal man lave et eller andet med TikTok. I, selvfølgelig er der, øh, hvad kan man sige, nogle GDPR-regler, og hvad må man lægge ud, og hvad må man ikke lægge ud, og sådan noget. Men jeg synes at det der med at arbejde med altså digitaliseret undervisning og sådan noget, det er da helt sikkert også noget, der gør noget ved det lejende rum, Altså, hvad er det, man kan på sådan en device, og hvordan kan man kombinere det? Og jeg tror, sådan, der er jo for lidt og for meget af alting. Altså, øh, selvfølgelig kan der også blive lidt for meget TikTok og lidt for lidt tysk undervisning. Men hvis man kombinerer det, hvis man som lærer har et formål, hvis man ved, at det er en måde, jeg kan fange nogle elever på, så handler det jo lige pludselig om didaktik og netop at få inkorporeret nogle lejende elementer i ens undervisning. så kan man vel også spille fodbold med et vist øh, tysk perspektiv. Vi har gjort det i volleyball. Ja. Altså, vi spiller simpelthen øh, to hold mod hinanden. Så kan man vinde. Altså, man skal have savn, når du vinder. Men du skal ud til mig, og så skal du gætte det rigtige ord. For så får du ikke pointet. Hvad tænker du om sådan en form for læring? Det tænker jeg, der er da helt fantastisk. Det ville jeg da ønske, min tysk lærer havde gjort. Så, så jeg tænker igen for lidt og for meget. Hvis I var ude og spille volleyball i hver tysk så kunne det være, at det var lidt for meget. Men er det en aktivitet, man hiver ind en gang imellem for at fange eleverne, eller øh, bruge det som sådan en brain break, nu får I lige en pause, men vi laver det her i pausen, som jo også har elementer af læring, så synes jeg da, at det er helt fantastisk. Hvor ligger din grænse mellem at... Ej, øh, jeg ved ikke, om man kan spørge om det her, men jeg prøver lige alligevel. Hvor, hvor ligger din grænse i forhold til... til det kan blive for meget leg. Kan det overhovedet blive for meget leg? Jeg synes, det er den grænse nogle gange, for, som jeg sagde i starten også. Det er hyggeligt. Og Kan, man sidde og, kan man og lave tysker og, og, lave snobrød eksempelvis? Jeg kunne også vende om og sige, hvorfor ikke? Hvis der bare er noget, der er sat ind i aktiviteten, som har noget med øh, tysk at gøre. Er der en grænse, tror du? Jeg tror Aldrig at jeg vil sige, om der er en grænse for lejen, fordi jeg synes, det handler om de tanker, der ligger bag. Jeg tror aldrig, at noget kan blive for hyggeligt eller at noget kan blive for sjovt. Undervisning, det må gerne både være hyggeligt og sjovt. Det må også gerne have karakter af, at vi er ude og bevæge os. Det må gerne have karakter af, at vi er sociale sammen. Og der er det jo bare igen, altså Lene Tankårs begreb om læringsglemsel, at når man glemmer man lærer så lærer man faktisk også og det er måske i virkeligheden det der sætter sig allerbedst fast det er det når vi ikke er klar over at vi lærer kan du komme et eksempel hvor du sådan tænker fra børnene i skolen at øh, eller du måske oplevet nogle situationer hvor her lærte eller vender til, her vender eleverne måske tilbage med, med mere læring, end du lige troede? Mm, ja altså øh, hvis jeg skal tage noget sådan fra min helt aktuelle praksis så er jeg i gang med sådan et forløb omkring klassemøder nede i en klasse her på skolen. Og øhm, når vi har klassemøder, så får vi jo snakket om alt muligt. Det er jo lidt hyggeligt. Vi, øh, vi sidder godt nok inde i et klasselokal. Vi kunne også sagtens have siddet udenfor. Men vi sidder inde i et klasselokal og taler lidt om alt det, der er vigtigt for børnene, og alt det, der rører sig for børnene. Øhm, det kan være, at der i løbet af ugen har været en konflikt, så taler vi om den. Altså, vi dekonstruerer konflikten sammen. Det er børnene, der bringer, hvad kan man sige, eksempler og noget aktuelt til bordet. Jeg hjælper dem med at kigge på det. Hvorfor er det, det her sker? Og der er der alt mulig læring i det. Der er der konfliktløsning i det, og øh, man lærer at se sin egen rolle ind i en social kontekst, for eksempel. Øhm, og det er der også sindssygt vigtig læring, som jeg faktisk synes kan overføres til, Rigtig meget andet, nu jeg er uddannet dansklærer for eksempel, øhm, og jeg tænker da tit, at når man læser danske tekster, eller når man læser folkeeventyr, så er der også elementer af konflikter i det. Og når de så skal sidde i 9. klasse og analysere en eller anden dansk tekst, så er det da, har de da lært rigtig meget for det her med, hvordan er man sammen som mennesker, hvorfor opstår konflikter, som nærmest en til en kan overføres i analyseøje med, Øhm, når de så sidder til eksamen og skal løse nogle konflikter. Øhm, så, så jeg synes, at altså, jeg har masser af eksempler på, at læring vigtig læring opstår, som er overførbart til det, eleverne også lærer, øh, når de øh, skal, altså, skal være i skolen og skal, lære, øh, skal leve op til nogle mål og nogle formål og sådan noget. Men tror du det? Tror du det er det som som vi et eller andet sted? Jeg har nogle, Vi har jo, nu har vi før snakket om de her ting her jo. Jeg har nogle gange stillet sådan lidt spørgsmål ved. Har vi sat skolen forkert op i Danmark? Altså fordi fordi den, fordi den er sat op i klasselokale, stole, tavle. Jeg ved jeg har været jeg har været på en skole eller været vikar på en skole inden jeg blev rigtig lærer, hvor der ikke var døre. Nu så man ikke døre på skolen. Det var åbne klasserum. Jeg ved ikke, om man kan sige, at der er noget med leg og læring at gøre. Men det er vel også en anden måde. At, altså for at gentænke den der tanke omkring, øh, kan undervisning også finde, finde, sted i sådan et miljø? Det er også noget med miljøer at gøre. De miljøer, vi laver. Fordi der jo er jo et andet miljø, hvis du går en tur i skoven. Altså jeg tror, undervisningen kan ske alle steder. Og jo mere didaktisk læreren kan tænke, jo bedre bliver undervisningen. Og, og jeg tror ikke, at man kan sige, altså, man kan ikke bare lave sådan en clean cut, du siger, har vi sat skolen forkert op, eller er det nogle forkerte rammer, vi stiller til rådighed? Jamen, det handler jo bare om den kreativitet, læreren kan lægge for dagen. At selvom vi har et glaslokale med en dør og en tavle, og børnene sidder og kigger op på tavlen til rådighed, så kan undervisningen også foregå i andre kontekster. Og jeg tror ikke, man kan sige, okay, så vi fjerner alle væggene her, så laver vi en stor åben skole, og børnene kan selv gå til og fra på de projekter, de gerne vil. Det er jo også en måde at gøre det på, men men igen tror jeg, at det er for lidt og for meget. Forskellige kontekster kan forskellige ting, punktum. Og så gælder det for den voksne om, og hvad kan man sige, tappe ind og ud, så man får lavet en god pose blandet bolcher til børnene. Giver det mening? Eller sådan for, altså metaforen? Ja, ja. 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 Øhm, noget, af det, som jeg, noget af det, som jeg godt kan tænke på øhm, i forbindelse med, med leg og læring, der findes jo mange, mange spil. Altså spil, hvor de så er vi tilbage til ubevidst læring. Men vi vil også gerne have dem væk fra skærmene jo. Tænk, hvad, hvad, tænker du omkring sådan noget med... med fordi det er med meget skærmtid, ikke? Altså computer, iPad, telefoner, både her og når de kommer hjem og så videre. Tror du, det er vigtigt, når vi også snakker leg og læring, og måske hive dem lidt mere væk fra, fra skærmen? Øhm. Igen ja. bliver svaret for lidt og for meget. Jeg er ikke anti-skærm, fordi skærm kan også noget for nogen. Men det er jo ikke sundt, hvis man sidder der 10 timer om dagen. Men sidder du der tre timer i et læringsspil, øhm, hvor at du måske interagerer med nogle klassekammerater, mens du gør det. Øhm, der findes jo vildt mange rigtig gode læringsportaler, hvor man også sidder med en skærm. Øhm, men jeg tror, det er lige så vigtigt at komme ud og lege. Øh, og ikke have de redskaber til rådighed. Fordi man kan sige, der kan jo, altså på en skærm er legen jo også rammes sat af en opsætning i et spil, for eksempel. Eller der er nogle særlige regler, eller du skal finde 10 ord, og så får du en stjerne. Men nogle gange er der også, du snakkede selv om social læring, ikke? At, at, jeg tror, det skal være en, en sund vekselvirkning imellem. Jamen, skærm er jo et vilkår. Altså, vi giver jo iPad til børnene i skolerne, eller de får udleveret en computer. Øhm, og jeg tror ikke, at skærm er det onde, og fri leg er det bedste, men jeg tror på vekselvirkningen imellem. Ja, Ja, jeg, når jeg stiller, jeg stiller lidt spørgsmål, som om, eller siger det lidt som om, at det, er det, ja, at det enten eller, det behøver det selvfølgelig ikke at være. Jeg synes, den balancegang kan være svær en gang imellem. Fordi hvornår, hvornår, hvornår er det for meget, og hvornår, hvornår er det for lidt. Øhm, det kan være, at jeg ikke har erfaring nok endnu. <laughs> det, det, det ved jeg ikke. Hvad har, hvad har du ellers iagtaget og interesseret dig for omkring lejr og læring øh, i forhold, også, i forhold også til de mange fine noter, du har gjort til i dag. Meget forberedt som altid. Øhm, jamen, jeg tror egentlig, at, at det, jeg havde tænkt, at vi skulle snakke om i dag, det var lidt det her altså opgøret med enten eller perspektivet, opgøret med dikotomien imellem leg og læring, og du ved, leg er noget, der så foregår i børnehaven, og læring er i skolen. Men hvad sker der, når man kombinerer? Hvad er det for nogle øh, øh, teorier og teoretiske øh, retninger, der sådan taler for, at man bør kombinere? Altså, hvad er det, leg kan? Øhm, hvis vi lige træder ud af en skoleramme et øjeblik, man ligesom siger, hvad er det, leg kan? Gennem legen, der kan man skabe et rum, hvor vi forestiller os, at noget er anderledes. Øh, end det allerede eksisterende, øh, hvor vi måske indtager nogle andre roller. Øh, vi skaber gennem legen scenarier for noget, der ikke er endnu. Forestillingsevnen den udvider, kan man sige, de handlemuligheder, man får øh, i verden, ved at overskride øh, det givende, altså det, der allerede er. Øh, og, og jeg tænker, at, at i skolen, men også i børnehaven, der skal man ligesom ture og hvad kan man sige være i det her rum øhm, og udfordre det eksisterende for det er jo det lejen kan. Ja, og så vil, hvordan det? Du siger udfordre det eksisterende? At man gennem lejen kan forestille sig at noget er anderledes. Kig på helt små børn. Helt små børn når de leger. De øh, leger i nutid, men aftaler i datid. Har du nogensinde tænkt over det? Okay, Rasmus. Øh, så sagde vi, at øh, du var faren, og jeg var moren, og så legede vi, at du skulle på arbejde. Det er datid, ikke? Når de så begynder at lege, så leger de i nutid. Og det er jo i virkeligheden en eksperimenteren med hele det her sociale samspil hvis vi er i fri leg og uden formål. De er i gang med at få nogle erfaringer med samspil. Og det er da sindssygt vigtig læring. Ja, så altså, vi lavede far, Der er ikke i folkeskolen. Ja. Jamen, det er jo også noget med at eksperimentere med roller. Ja. Vi har set det sådan her, man gør. Nu prøver vi at lege rollerne. Mm. Den skal vi lige putte ind i tysk. Øhm, det skal jeg nok lige have tænkt lidt om over. <laughs> Um, men er det noget, der optager dig meget, det der med, at vi sætter os ud over? Går ind i andre roller? Ja, fordi jeg synes, det, jeg synes, det er noget centralt. Altså, jeg synes, det er noget helt centralt, som på en eller anden måde, jo ældre man bliver, bliver aflært en lille smule. Men, men jeg synes bare, at lejen tilbyder et rum, hvor der er så meget at hente. Um, hvis vi skal sådan se på det lidt fra et voksen perspektiv, så havde jeg i hvert fald for nogle år tilbage, sådan, jeg tænker også, du kender det, man kommer på et kursus, og kursuslederen starter med at sige, i dag skal vi lege. Og så bliver man allerede lidt træt, ikke? Fordi jeg er voksen, og jeg skal ikke lege. Og sådan. Men hvorfor egentlig ikke? Og jeg bliver ikke træt. Måske lige præcis dig jeg bliver ikke træt. Men, men jeg tænker bare, at vi snakkede os lidt frem til... Øh, for efterhånden nogle minutter siden, at, øhm, at at leg er børns primære udviklingsmotor. Men voksne kan også hente en masse ting igennem leg. Og her tænker jeg ikke, at vi sidder og leger med dukker, men øhm, sådan en sommeraften i haven, hvor at øh, det er 30 grader, og man har inviteret familien, ikke? så spiller man kongespil. Det er da, fordi, man leger, det tilbyder der noget. Alle kan jo godt lide at være i det der flow. Det er rart, og vi hygger os, og vi har gang i noget sammen. Ja. Ja. Helt sikkert. Ja, helt sikkert. Så man kan sige, hvad optager mig ved leg og læring? Jamen, det gør øh, legens perspektiv på læring opgøret med denne her digotomi. Det behøver ikke at være enten eller. Det kan faktisk godt være både og. Men hvordan ser du så, at det, hvordan kunne du godt tænke dig at se, at det bliver mere implementeret i, jeg ved ikke om vi skal sige hele folkeskolen, det er måske lidt bredt, men øh, jo, altså i undervisningen? Altså, jeg tænker, at vi har rigtig mange dygtige kollegaer, der allerede gør det, men at det ikke blev så farligt at lege, at det ikke blev så farligt at eksperimentere, at gå på opdagelse, at at man fik øjnene op for, okay, men det her med at være ude og lege og få blik for øh, nogle sociale ting, er faktisk også noget, der er overførbart i undervisningen. Noget, der godt kan bruges til noget. Men er det det, du, er det det, du oplever? At, at der er nogen, at det er lidt farligt at lege? Eller nogen oplever det? Jeg ved ikke, om jeg oplever, at nogen synes, det er farligt at lege, men jeg synes klart, at jeg oplever denne her digotomi, at, at leg er det useriøse, og læring er det seriøse. Og i virkeligheden er det opgøret med det, der optager mig. Så er der vel ikke andet tilbage end at sige tak, fordi du ville være med. Selvfølgelig. Jeg vil være med. Vi begge to ville være med her fra Brøndby Vesterskole. Det har været en spændende samtale, og jeg tror godt, vi kunne snakke meget mere om leg og læring, og det kan være, at vi laver et afsnit til det kan være. Tak fordi du inviterede mig ind i, i det her undersøgende rum. Tak fordi du var med. Selv tak.